Ja, nu er de så gået på land. Og som vi tydeligt kan se, så er det en fisk, der godt vil nu. Stangen den er bøjet, så det basker. Og den tager vi. Den har været oven vand et par gange fisken, sådan halvvejs. Det er rigtig spændende. Utroligt spændende. Nu prøver jeg at stille mig her bagved, så når hvis fisken har tænkt sig at komme oven vand igen, så kan det være, at vi kan få den med på billedet. Ja, den der ude stenen. Oh ja! Ja, nu begynder den at komme op i overfladen en gang imellem. Ja, den er flot. Nej, den ser godt ud. Ja. Den skal bare helst ikke ud og lægge sig om bag ved den sten der, så skal I jo i båden igen. Ja, det kan man godt se. Uha. Nej, nu fik nogen derfra. Ja, det er jo godt. Den stritter gevaldigt imod. Ja, den vil gå over til stenen. Det kan den godt lide. Nej, ikke hvis den vil over det. Jamen, så er det jo i båden igen om på den anden side af stenen. Ja, selvfølgelig. Ej, nu er den langt ude. Det her, det er utroligt spændende. Den giver sig ikke sådan lige uden videre. Den var lige ved at komme ind til land før. Ja, den forsøger hele tiden at komme ind og ligge bag ved den store sten, man måske kan ane på videoen derude. Og Jens Åge gør, hvad han kan for at prøve at undgå det, fordi hvis den først sætter sig der, så er der lidt problemer. Så er den nettet. Så er den nettet. Nej! Den er flot! Hold da op, mand! Ja! Nej, den er flot! Ikke du slået! Hold da fast! Høj! Hvad siger vi? Hold kæft! Boss Steven! Det er disken! Det er disken! Prøv i skærm. Ja. Som I nok kan høre, så er det en præmiefisk. Hold da helt ferie.
Fantastisk. Nej, for en flot fisk. Oj. Det var forløsningen. Nu er Jens Aage diskvalificeret, og nu har han det godt. Det har vi alle sammen. Nej, skru den fuldt. Hold da op. Ja, det tog cirka et kvarter 20 minutter. Ej, ja. For en fisk. Hvad siger du? Den ligger lige der, Jan. Den ligger lige på min taske. Ja, den sidder godt. Hvad siger vi? 16 kilo? En dejlig, stor, flot handfisk. Ja, 15-16 kilo, tror du ikke? Jo. Mindst. Ja, mindst. Den er fedt. Ja, den er fed, ja. Det er lidt fedt. Der er meget huld på. Ja, Jens Aage, kan du ikke godt lige holde den op? Jens Aage, hold den lige op. Ja. Kan du ikke løfte den? Ej, for en fisk. Hold da op. Øj, den er flot! Vi cutter lige.